Ya yeah, bener hasil darurat lah. Masa baru kami. Creo que es en el ex skateboard. Jamen, det er ikke så cykel. Der vil jeg lave en selvfordelisk video på YouTube. Ja, helt sikkert. Ja, den er ved at blive lavet nu, så du må lige vente til den er færdig. Ja, deler mig sådan lidt op. Nå, hvad synes du ikke snart er kedeligt at snakke telefon? Klar. Så er jeg taget til Roskilde Afterparty i Svendborg. Det er så basically det der foregår derovre. Det er mega hyggeligt og sådan noget. Så har vi kamufleret campen herovre. Så det går virkelig godt. Så er der videotid her på, på Roskilde Festival Afterparty i Svendborg. Okay, vi har en plan her. Vi skal have papegøjen til at skifte farve. Jeg har fundet fjernbetjeningen her. Så ser vi lige, om det virker. Jo, det virker. Prøv lige at komme og tjekke det her. Prøv lige at komme og tjekke det inde i telefonen. Jamen, tjek papegøjen eventuelt. Men det er overdrevet. Det er det, jeg siger, Jonas. Wow, det er totalt fedt. Jeg går lige her med rød. Skal vi ikke tage ham der? Hvad vil du egentlig sige, hvis du skulle sige noget? Huh? Hvad vil du sige, hvis du skulle sige noget? Jeg vil sige Pineapple Dance Studios. Hvad vil du sige? Jeg vil sige, fuck, hvor er det nice lige at være hjemme lidt.